Mit navn er Michael Havtorn, og jeg er her i dag for at overbevise jer om, at engosag.dk skal have det her års Edison-pris. Jeg kan kort fortælle om virksomheden, at vi er beliggende i Åbyhøj i Aarhus, og vi har pt. 7 fastansatte og 5 praktikanter ansat i virksomheden. Virksomheden blev stiftet af Mads Ellegaard og Jonathan Løv, som driver virksomheden og ejer størstedelen af virksomheden. I 2006 der havde vi en omsætning på 450.000 kroner, og i 2007 havde vi en omsætning på ca. 7 millioner. Og i 2008 der forventer vi en omsætning på 16 millioner kroner. Bill Gates han sagde i en tale, han holdte til World Economic Forum, og det bliver jeg nødt til at læse op det her. As I see it, there are two great forces of human nature, self-interest and caring for others. Capitalism harnesses self-interest in a helpful and sustainable way, but only on behalf of those who can pay. Government aid and philanthropy channel are caring for those who can't pay. But to provide rapid improvement for the poor, we need a system that draws in innovators and businesses in a far better way than we do today. Det her system, som Bill Gates han omtaler, det er engosag.dk. Vi gør det muligt for forbrugeren i Danmark at gøre verden gratis, samtidig med at de suverænt bestemmer, hvilket velgørende formål, der skal have donationerne. Kort fortalt fungerer det på den måde, at de går ind på vores hjemmeside, henter vores unikke software, installerer den på deres computer, og så er de egentlig klar til at shoppe for en bedre verden. Hver gang forbrugeren så foretager et køb i en af vores butikker, så modtager vi en kommission. 75% af den her kommission går videre til velgørenhed, og de sidste 25% beholder vi til drift og udvikling af vores virksomhed. Og vi mener med den her model og den her software, at vi har udviklet et unikt og bæredygtigt koncept, hvor alle involverede parter er vindere. Vores koncept er originalt, fordi det gør noget gratis, som normalt koster penge. Det fjerner fokus fra løftet pegefinger til en ny online livsstil, som kan forandre verden. Det er patenterbart i USA, og vi har selv stået for udviklingen af den her software. Samtidig med det originalt, så er det også bæredygtigt, og vi har bevist, at det er bæredygtigt. Butikkerne, som vi samarbejder med, har vi givet en omsætning for mere end 400 millioner kroner i vores levetid. De velgørende organisationer har fået donationer på 3,1 millioner kroner. 140.000 brugere har downloadet vores software, det vil sige næsten 10% af den danske online befolkning har installeret den her software. Der er også kvalitet i vores koncept, igen i forhold til antallet af brugere. 140.000 vidner om, at vi har udviklet et koncept og et produkt, som falder i forbrugerens smag. Vi har fra start af haft en åbenhed over for omverdenen, det vil så sige, at alle vores økonomiske tal er offentligt tilgængelige på vores hjemmeside, lige fra størrelsen på donationerne til de velgørende organisationer over til vores årsregnskaber. Derudover så har vi inkluderet de velgørende organisationer i udviklingen af vores koncept fra start af, det vil sige, at deres interesser hele tiden er blevet tilgodeset. Der er også en kvalitet i forhold til vores teknologi. Vi har fra start af haft fokus på, at vi skulle kunne dokumentere udviklingen af vores teknologi. Det var også med henblik på at kunne patentere teknologien, som vi er i gang med lige i øjeblikket. Det betyder så også, at vores ophavsret bliver beskyttet, og det konsoliderer netop vores koncept og vores model. Endelig så flytter det også computeren fra at være en død teknisk genstand til at blive et fremtidens værktøj, der kan forandre verden. Hvor man for nogle år siden talte om Intel Insight som en teknologisk nyskabelse, så kommer man i fremtiden til at tale om engosag.dk som Charity Insight. Vi ser det her betydningen og potentialet af det her koncept som værende helt enormt. Det har en global betydning. Vi står overfor at skal lancere vores koncept og vores software til 6 europæiske lande plus USA. Det vil sige, at vi introducerer vores koncept til mere end 600 millioner mennesker. Vi har aftaler med mere end 5.000 internetbutikker worldwide, og vi har aftaler om at donere penge til mere end 250 velgørende organisationer. Derudover så er konceptet betydning ikke bare for os, men også en række af verdens førende virksomheder. Virksomheder som MySpace, Hewlett Packard og Kaspersky har fra sommeren 2008 valgt at markedsføre os over for deres mere end 40 millioner europæiske og amerikanske brugere. Det vil sige, at de kommer til at have en global betydning i det, de her virksomheder de deler vores opfattelse og vil være med til at realisere visionen. Igen vil det så også betyde milliarder af kroner i omsætning for de virksomheder, som vi samarbejder med, millioner af kroner til de velgørende organisationer i en forretning, der med udgangspunkt i social innovation har vist sin berettigelse. Bill Gates han sagde også i sin tale til World Economic Forum, at forretning og velgørenhed var 2 uforenelige modsætninger. Det mener vi ikke, at de er. Vi mener, at vi har forenet de her 2 i en model, hvor de naturligt spiller sammen, og hvor det på en bæredygtig måde kan betale sig for firmaerne at tænke i velgørende baner.
og derfor fortjener En God Sag DK Edisonprisen 2008. Tak.